Vi er så dommerne i X-Factor. Jeg er Remy. Nej, jeg er Blackman. Og jeg er Remy. Ja. Og nu vil vi se den første deltager. Han kommer ind ad døren nu. Værsgo. Goddag, goddag. Goddag, hvad hedder du så? Jeg hedder Alex. Alex, hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Sønderjylland. Fra Aarhus, en lille by. Jeg er rigtig fattig. Okay. Men hvad laver du i fritiden? Jeg spiller lidt fodbold, og så går jeg i skole. Er du god til det? Jeg er bedste målmand. Så håber vi også, du kan synge. Bare Ja, begynd. det kan jeg faktisk. Bare begynd nu. Jeg gik ind i byen for at kigge efter dig. Pludselig stod der en mængde og smilede til mig. Alle folk sagde, du er så smuk og dejlig. Din ånd skinner, du må hellere passe på. Jeg tror ikke en den. Vi begge dummer. Vi kunne begge... Stop! Ja, hvad laver du nu? Hvad? Hvad er du gang i? Ja, jeg tror det. Ja. Jeg har holdt kæft, hvad? Det går ikke lige for bare se. Hvad har du at sige? Det er svært, når man skal bare huske... Det er dårligt. Rimelig for Der har! Altså... Fuck, jeg har lidt flure, mand. Du kan ikke sangteksten, så... Jo, jeg kan! Jeg kan ikke hele sangteksten. Jeg skal ikke op med så meget. Jeg kan nogle engelske sange. Kan du nogle andre sange? Jeg kender en sang, vi lærer i musik. Hvad hedder den? Den her i mandag morgen. Blues. Prøv at høre. Prøv at synge den. Mandag morgen, vi har sovet længe. Væk ud og ville ikke ringe. Morgenen måtte vi sluge. Sikkert også på denne uge. Mandag, det er så trist. Længe, 5 dage vist. Til vi har en weekend igen. Så ja, vi kan være til. Dansker regn, masse vi går væk. Han kunne synge, mand. Jeg tror, vi vinder nej.